faktisk det samme som A gange B i P. Og det er det, fordi at du har dit A i P'en ganget med B og da de har samme eksponent, A og B, så så er det der samme som at sige A gange B gange A gange B gange A gange B P gange. Og derfor svarer det til, hvis du bare siger A gange B P gange.